Vi er lige ude at gå vores morgentur i dag. Jeg er godt nok træt. Jeg lå og ventede og drejede mig. Jeg kunne ikke falde i søvn i nat. Men eller jeg sovede dårligt. Jeg har sovet, men eller jeg faldt i søvn, men jeg bare sovet dårligt. Så jeg er godt nok træt. Men vi er lige ude at få noget frisk luft. Det er morgen, og vi nyder det hele. Fordi sådan en morgentur egentlig gør mig noget mere frisk på nogen måde. Men nu kommer der i gang med dagen stille og roligt. Se nu, hvad faren kom til. Spildte han alle dem. Er det heldigt, at vi har købt flere i går? Så går vi i hvert fald ikke glip af dem. Eller jo, det gør vi, men vi... Har stadigvæk nogen, vi kan spise. Og så må fuglene få de andre. Kom fra jer, kom! Og da, nu skal vi ind og sove til middag. Nu var jeg meget fra jer. Freja, sov til middag. Jeg vil få redigeret videoen fra i går af til i dag. Den er alligevel ikke så lang, så jeg kan nok lige få lov til lige at tage en lille lure. Ikke en luder. Lure. Lure. Sovelure. Ja. Vi ses lige om lidt igen. Nu er vi vågen for middagslure. Og nu går vi en tur. Det har lige regnet og tordnet. Det gør det ikke mere. Det håber jeg ikke, det begynder. Men lad os komme ud og gå. Nu er klokken 7:20. Og Freja, hun sover nu. Jeg er træt. Hun skal op, vi skal op tidligt i morgen i vuggestue. Jeg skal lige tjekke pustiden og sådan noget, men nu vil jeg lige ikke lægge mig og slappe af, så falder jeg søvn, men lige sætte på computeren lidt og lige stene lidt YouTube og sådan noget. Men ja, det er det, jeg vil gøre nu. Hold kæft, hvor er jeg bumpet. Jeg er mega bumpet. Hele vloggen fra i dag. Jeg klipper herinde fra... Okay, jeg filmer noget til morges, men... Ja, jeg vil hoppe i seng nu, det er egentlig bare det, jeg vil sige, fordi jeg... vi skal tidligere op i morgen, for at hun skal i vuggestue. Så vil jeg sætte en weekend med hende. Fandme nyt det meget. Jeg har heller ikke filmet så meget. For eksempel i dag, jeg går og filmer heller ikke så meget, men det var fordi, jeg ville egentlig bare gerne nyde tiden med hende og sådan noget. Ja, så vi har leget rigtig meget og sådan noget. Det er dejligt der, men der er en lang uge foran mig, eller foran os, I skal jo med. Det bliver spændende. Jeg skal ikke glæde at følge med. Der er i hvert fald masser af arbejde. Men tak fordi I så med i den her blog inden for det her værelse her, stort set hele dagen. Vi ses i morgen, ikke? Tak for i dag. I morgen, der skal vi til fest om aftenen. Men det ser I mere til i morgen jo. Vi ses. Hej.